Hej sammen, Vegas One Kitchen. Mit navn er Julia. Jeg er tid til en rigtig nem og lækker kyllingetærte. Det bliver en tærte lavet med butterdej, hvor der kommer til at være en butterdejsbund og en butterdejstop. Og så indeni, så er det sådan en form for kyllingetærte fyld. Masser af flødeost, porre og kylling. Det er virkelig lækker og super nemt, så lad os begynde. Den her tærte, den kan sagtens nydes varm, men den kan også sagtens nydes kold. Og den kan opbevares i køleskab med lufttæt beholder i cirka 3 dage. Den er derfor også nem at have med i madpakken. Bare skære et stykke af selvfølgelig, og så servere en lækker salat til. På en pande, der kommer lidt olie på. Så har jeg skåret noget kyllingebryst i mindre tern, og det kommer jeg på min varme hænde. Så kommer jeg hakket porre, løg og rød peberfrugt på. Salt og peber. Og nu starter det ellers bare sammen ind til grøntsagerne er bløde og kyllingen den er færdig. Så tager jeg kylling og grøntsager af panden og kommer i en skål. Og så sørger jeg selvfølgelig for ikke at få alle de her kød- og grøntsagssafter med, for det vil vi ikke have ind i vores tærte. Jeg har blandet i en stor skål her, så kommer jeg masser og masser af flødeost i. Jeg bruger bare neutral flødeost i dag, men I kan også sagtens bruge pikantost for at give den her tærte endnu mere smag. Kommer et æg i. Salt. Og lidt peber. Og nu er det ellers bare at røre det hele godt sammen. Det her, det er mit tærte mix fyld. Min ovn, der er på 180 grader varm luft. Og her på en bageplade, der har jeg en plade fersk butterdej. Jeg kommer nu alt mit kyllingefyld ind i midten, og lader cirka 2-2,5 cm være fri for fyld hele vejen rundt. Jeg børster siderne med et lidt pisket æg. Og så kommer en anden plade butterdej ovenpå. Det er altså bare at lukke de to butterdejs plader sammen med en gaffel hele vejen rundt. Jeg bruger samtidig også lige mine fingre til at trykke efter. Brug en kniv og skær så nogle snit i toppen af butterdejen. Det er bare penslet med æg, og nu er den her tærte klar til at blive bagt i ovnen i ca. 30-32 minutter, eller indtil den er virkelig flot mørk gylden.
Jeg vil anbefale at lade tærten køle ned i ca. 30-45 minutter, før I skærer den ud og serverer den. Jeg håber, I har nydt opskriften her på min super nemme og lækre tærte. Hvis I prøver den ad, så alle ingredienser nede i beskrivelsesboksen som altid. Og I kan også finde opskrift på min blog, hvor der samtidig også er masser af andre lækre opskrifter. Hej!